And I didn't want his reputation to precede him. He obeyed every... Klima nu til jul. Hvad er det klima nu til juletid? Det var sørme godt, at du lige fik afbrudt ham. Det klima nu til julefest, hedder den. Det gjorde jeg nemlig. Så tager vi jul... Så tager vi juleindkøb til 300 kroner. Ej. Vi skal nemlig på juleindkøb, eller vi skal ikke nogen steder hen. Jeg har været på juleindkøb, og det gjorde jeg før jul. Problemet var bare, at jeg havde glemt ønskesedlen, så jeg kunne ikke lige huske, hvad der var, jeg skulle have, og det håber jeg på at få et spørgsmål om. Undskyld, du ser ud, som om du kan hjælpe mig. Det kan du tro. Jeg leder efter sådan en trøje med de der, der spiller ind i parken. Det er sådan en hvid trøje, og der er en løve på, og en af dem, der spiller i den, han hedder Zuma. Christian? Hvad er FC København? Ja, og hvad var det, jeg var ude efter? En t-shirt. Det var en FCK-trøje, det er nemlig rigtigt. Så tager jeg Musen og Synger til 100. Jamen, så synger de små gnavere videre, og jeg vil gerne have titlen på den sang, de laller sig igennem her. Axel? Hvad var... Nej, der faldt klart. Jakob og Signe? Hvad er højt på tredje grundtop? Ja, nu fik de også lidt ekstra tid til at tænke over det. Ja, det er det. Det er det. Musen synger til 400. Vi kan lide det. Jamen, vi bliver bare hos musene, og igen vil jeg gerne have at vide, hvad er det for noget, de træller sig igennem? Jakob og Signe? Ej, hvad er glade jul? Det er rigtigt, ja. Jeg tror, vi tager... Vi tror, at den der mus synger af. Ja, lad os starte på den kategori. Jeg har bare fået 200, så har vi hørt det. Ja, så har vi i hvert fald hørt alt, hvad musen har at byde på i denne omgang. Jeg vil gerne have titlen på den sang, vi hører her. Det er ikke varmere, men en lille sang. Jo, for han næste kort. Jakob og Signe. Hvad er højt for træets grønne top? Nej. Den har vi haft. Hvad er det? Desværre. Hallo. Der er ikke nogen af jer, der havde lyst til det. Det ligger bare lige på højt. Der kan ikke glemme. Kom, du tænk om det bagefter her. Nej. Skal jeg fortælle jer, hvad den hed? Nej. Den hed Dejlig er den himmelblå. Nej. Jo. Pokkers. Nej. Så skal vi lige tage en ny kategori. Hvad skal vi så tage? Skal vi ikke tage hos? Juleindkøb til 200 kroner lige ud. Vi vil se lidt mere. Jeg kan altså ikke finde den der CD med de der piger der har været i fjernsynet. Der er fire af dem. De synger kanon godt. Og en af dem hedder Lolle. Jakob og Signe. Hvem er IQ eller Popstars? Ja, og hvad var jeg ude efter her? En CD. Hvad er en CD? Ja, det var der CD, jeg var ude efter. Det er IQ. Så tænker du på en jyde med store bryster, Jakob? hvad skal vi så tage? Skal vi ikke prøve Olsenbanden Junior nu? Jo, lad os. 300 af dem, ja. Så ser vi fint på dem, ja. Egons ret labre adoptivmor, der i virkeligheden hedder Dr. Rakowski, og har skumle planer med Egon. Christian? Hvem er Ellen Hillingsø? Det var nemlig hende, der spillede adoptivmoren, ja. Går der til 200? Du kommer lige til fadet, og så snupper du chancen, Christian. Ja. Du har 900 kroner. Jeg satser 700. Her er dit svar. Små, runde, brune kager, som har navn efter det stærke krydderi, man putter i den. Hvad er... Ej, hvad de hedder? Pebernødder. Det var lige på den gale side af tidsgrænsen, Christian. Nå, så vidt jeg kunne fyskigt. Se. Ja, du vælger en ny. Juleindkøb til 100. Yeah. Undskyld, måske kan du hjælpe mig. Jeg leder efter en spillemaskine. Den er fra Japan. Der var en model før, der hed næsten det samme. Og så er der en DVD-afspiller i. Jakob og Signe? Hvad er PlayStation 2? Det er rigtigt. Skal vi ikke tage rød jul til 400 kroner? Potteplante, der ofte har røde blade, som stråler i stuen i julemåneden. Jakob og Signe? Hvad er en julestjerne? Ja, det er rigtigt. Okay, skal vi så ikke tage tyvens værktøj til 300? Lad os det. Okay. Sprængstof, som banditterne bruger til besværlige pengeskabe. Christian? Hvad er dynamit? Ja da. Okay. Tyvens værktøj til 400. Muligvis et andet navn for indbrudstyvens brækjern. Jakob og Signe? Hvad er et koben? Det er rigtigt, ja. Okay, skal vi ikke... Hvad skal vi så tage? Godter?
Lad os have godt, og det er altid dejligt. Ja, det er jo altid dejligt. Og der er jul. Og du må bestemme antallet. Ja, vi tager 300. Det får I så. Fedtet masse, der bliver lavet af sukker og mandler, og som smager godt med en skive blød nougat til. Axel? Hvad er marcipan? Det er rigtigt. Det er rigtigt, ja. Ja. Olsenbanden Junior 400. Stor skuespiller bag Major Schrøder, der er sikkerhedschef på raketfabrikken. Jakob og Signe? Hvem er Ole Testrup? Ja. Yeah. Hvad hedder han i filmen? Hedder han Schrøder eller Schrøder? Schrøder. Nå, men han hedder Schrøder så. Ja. Ja, det gør han nemlig. Så tager vi rød jul til. Du må bestemme antallet igen. 500. Sådan der. Danmarks mest almindelige juletræ, der har fået navn efter sin rødbrune bark. Jakob og Signe? Hvad er en rødgran? Det er rigtigt. Ja, det var flot. Så tager vi rød jul til 100 kroner. Ja. Det virker som om Jakob og Signe allerede fejrer det her, men den her bonuspræmie, den kan blive vundet af hvem som helst af de fire deltagere. Jeg skal have det rigtige spørgsmål fra en af dem på det svar, der kommer om lidt, men først skal vi lige se, hvad det er for en præmie, man får. Ja, forbryderspigeren fra Olsenbanden kan blive den rene James Bond med bonuspræmien WQV1 fra Casio, som er et ur med indbygget kamera med trådløs overførsel til PC og plads til 100 optagelser. Ja, den kan altså bruges til at tage billeder til at lure med, men det skal man passe på med. Jeg vil gerne have det rigtige spørgsmål til det her svar. Julemandens rensdyr med den røde tud, der lyser som et fyr i den tågede julenat. Jakob og Signe. Hvem er Rudolf? Det er rigtigt. Jamen. Willis people love you. Mens der bliver danset over hos Jakob og Signe, så kan jeg konstatere, at vi er midtvejs. Lad os prøve at kigge på stillingen. Axel har 400 point, Christian har 500 point. Jakob og Signe, som har arbejdet hissigt sammen, har 3.600 point. Axel, du er faktisk den eneste af jer, der har lavet en film før. Ja. Ja, hvad hed den? Den hed Bror, min bror. Ja, og hvad hed det, du spillede, ham du spillede i den? Jeg hed Theis. Okay. Så når man allerede har lavet en film, behøver man så gå til prøvefilmning, hvis man gerne vil være med i en ny? Ja, den her gik jeg til prøvefilmning for, men jeg var der ikke alle gange. Jeg var der kun de tre sidste gange ud af fem, tror jeg det var. Så man kan bare lige aflevere sin første film og sige, jeg springer lige første runde over? Det var dem, der ringede til mig og spurgte, om jeg kunne tænke mig. Okay, fordi de kunne jo godt se i forvejen, du kunne måske godt sige noget, der var skrevet ned på et stykke papir i forvejen. Mm. Så på den måde springer man en lille smule over det. Ja, måske. En lille smule. Men ikke hele vejen, man skal selv bevise noget bagefter. Nej, man skal lige også bevise noget selv. Christian, det er din første film? Ja, det er det. Ja. Så hvad kan man komme ud for, når man går til sådan en optagelsesprøve? Ja, man kan komme ud for ikke at være med jo. Kom med. Det er jo ret oplagt. Det er jo nok de fleste, der oplever det, kan man sige. Men det, jeg mener, det er, skal man komme på forhånd og have lært noget udenad? Altså en eller anden tekst, de har givet en eller sådan noget? Nej, i starten der kom man bare, og så skulle man stille sig op foran et kamera. Ja. Kunne se, hvordan man reagerede. Ja, så hvis der var nogen, der rødmede og begyndte at græde, så tænkte de, det er måske ikke dem. Ja, det er rigtigt. Okay. Kan man så blive udsat for senere, for eksempel, at de siger ting, prøv at synge sang eller sådan noget? Ja, jeg sang ikke, men jeg fik sådan nogle stykker papir, hvor der stod noget, som jeg så skulle øve mig lidt på og så lave det. Så gik du udenfor, og så øvede du dig på det, og så kom du ind igen og sagde, ja. Skide godt, Egon, ja, for eksempel. Og så gik du ud igen, ja. Og så ventede du på, at de kom ud og sagde, det var skide godt, det der, Egon. Ja. Det er nemlig det. Det undrer mig i virkeligheden ikke, I klarer så godt, I to, fordi I er vant til at stille spørgsmål, er det ikke rigtigt? Jo, det er vi. Ja, I kendte den anden, før I lavede den her film? Det gjorde vi faktisk, vi havde lavet nogle børneragt programmer sammen. Okay. Ja. Så. Så I kendte den anden i forvejen, I var vant til at stille spørgsmål, fordi det, I lavede børneradio, det var jo at... Interview og... Ja, ja, og slakke. Og derfor stille folk spørgsmål, det er nemmere. Så gik I så til prøve sammen, eller hvad gjorde I? Nej, vi vidste slet ikke, hinanden var til prøve, men så til anden casting, til det der anden optagelse noget, der mødte vi faktisk hinanden. Ja. Og så skulle der lige tage spidlærer sammen. Og så når jeg lige at kigge på hinanden og sige, ja, Signe, hey Jakob. Ja. I også og var så, til prøve her? Ja. Ja, det gjorde vi simpelthen. Og så fulgtes I simpelthen ad hele vejen igennem, indtil de kom og sagde, I skal spille Kjeld og Yvonne i filmen. Yes. Ja. Nej, skægt. Det var da et sjovt tilfælde, hva'? Ja, det er et tilfælde, ja. Jo, det er skægt. Det er det. Vi skal til anden spillerunde. Overskrifterne hedder julehits. Unge helte. Jeg har en plan. Disneys juleshow. Se nok godt efter. Og julepynt. Axel, hvad synes du, vi skal prøve først? Unge helte til 200. Troldmandslærlingen, der bærer briller, er god til Quidditch og har et helt specielt ar i panden. Jakob og Signe. Hvem er Harry Potter? Ja. Yeah. Okay, skal vi ikke prøve, jeg har en plan til 400?
Og der driller vi lidt med ordene. Det kalder man et himmellegeme som Jorden, Mars og Venus. Axel? Hvad er en planet? Nemlig. Og det er derfor, den hedder, jeg har en plan. Der er en sammenhæng der. Det skal begynde med planen. Ja. Unge helte til 400. Så kommer du godt fra start her, Axel, i anden spillerunde. Du har 800 point. Jeg er parat til at låne dig op til i alt 1000 point at satse af. Jeg satser bare 700. 700 point. Her er dit svar. Batmans unge hjælper og følgesvend, som også har maske på. Hvem er Robin? Det er rigtigt. Yeah. Så tager vi bare julehits 200. Her kommer der noget julemusik, og jeg er ikke spor interesseret i at få at vide, hvad nummeret hedder. Jeg vil bare gerne have at vide, hvem er det, der synger og spiller? Axel? Hvem er Creamy? Det er rigtigt. Yeah. Unge helte 600. Børnebogserie, hvor heltene Julian, Dick, Anne og Geo løser mysterier sammen med hunden Tim. Jakob og Signe? Hvem er de fem? Ja, de fem bøgerne hedder de jo. Hvad skal vi så tage? Jeg tror, at vi tager julehits til 1000. Ja, så skal jeg heller ikke hjælpe særlig meget, for den her, den er dyr. Hele her, hun kommer fra Australien. Ja, det var også svært at høre det her. Det her, det var Kylie Minogue. Det var svært at høre, ikke? Ja. Jakob og Signe. Ja, vi tager den til 800 julehit. Vi skal udfordre, skal vi. Og der bliver udfordret her. Jeg skal have sat navn på denne her gruppe. De optræder tit i tegneseriekostymer. Christian? Hvem er cartoons? Det er da rigtigt, ja. Yeah. Så tager jeg, se nu godt efter, til 400. Jeg kig godt efter på det her klip. Og fortæl mig, hvad det er for noget fedt sødt stag, som børnehjemsforstanderen her får sprøjtet i øret. Christian? Hvad er banan kagecreme? Det er rigtigt, ja. Julepynt til 600. Så Axel tager den første af dem, Christian. Du tager den anden. Ja. Du har 1700 point. Og jeg satte så 1000 lige ud. 1000 point. Her er dit svar. Disse papmænd med huer indtager reoler og hylder i december måned. Hvad er nisser? Ja, hvilken slags? Pyntenisser. Julenisser. Ja, det kan vi ikke rigtig kalde dem, jeg er bange for. De kalder sig nemlig for kravlenisser, hvis man spørger dem. Kravlenisser? Ja, kravlenisser. Det er det. Men du vælger igen, Christian. Okay. Se nu godt efter til 600. Jeg synes måske, vi skulle kigge på klippet først, og bagefter, så fortæller jeg, hvad det er, jeg gerne vil have et spørgsmål om. Jeg vil gerne have navnet på det køretøj, som Benny her prøver at køre. Jakob og Signe? Hvad er en tank? Eller en kampvogn. Det er nemlig rigtigt. Ja. Vi kan faktisk lov til at køre den i virkeligheden. Der var nogle Bornholmer, og så sad vi oven på tanken, imens Bornholmerne kørte. Er det rigtigt? Ja. Der var nogle Bornholmer inde i... Okay. Rigtig Bornholmer. Rigtig Bornholmer. Uden løgn. Rigtig Bornholmer. Det kalder jeg for et filmtrick. I vælger igen, Jakob og Signe. Skal vi ikke tage på Disneys juleshow? Lad os det. Ja. Til 400. Vi skal have sat navn på den film, som den her hører til. Kom nu, den er god nok. Se, vandet er stift. Axel? Hvad er Bambi? Ja, jeg lød ikke helt som Stampe, men jeg prøvede. Ja, jeg synes, du klarede det meget godt. Unge helte 800. Bjarne Reuters lille held med trylleformularen. 30 tønder torskerogn, rustne søm og skruer. Bussemænd i bølgepap går tur i deres stuer. Jakob og Signe. Hvem er Buster? Buster Oregon Mortensen, er rigtigt, ja. Yes. Yeah. Skal vi prøve, at jeg har en plan? Lad os det til 800. Ja. Sted, hvor blomster, træer og buske bliver plantet og dyrket, før de bliver solgt til private haver. Hvad er en plantage? Det er vel egentlig rigtigt. Hvad er en planteskole? Ja, planteskole var faktisk det, vi håbede på. Okay. Ja, plantage var heller ikke noget dårligt bud. Nej,
Jakob og Signe. Okay, så må du bestemme den her gang. Ja, jeg tror, jeg tager unge